The Growing Pressure. Ej, han er så grim ham her. Super Suit. Card Advantage. Jeg ved ikke helt, hvad man skal kigge efter, udover at det bare skinner og ser fedt ud, når det er. Nå, jeg tænker ikke, der var noget vildt der. Frozone Syndrome. Buzz Lightyear. Inner Strength. Chip. Omnidroid. Right Behind You. Safety Rope. The Huntsman. Det er sjovt, de laver de der kort, der vender på siden. Jack. Og en John Smith. Hvorfor fokuserer den ikke sådan? Kig efter ikonet i bunden af kortet. Røbkøn, hvad er det for et ikon, jeg